Altså de folk, der tror, at kvinder de ikke kan køre lastbil, de skal bare lukke røven. Klik. Jeg plejer at vaske den cirka en gang om ugen, fordi en ren bil den kører bare bedre, og det ser meget bedre ud. Jeg hedder Emily, jeg er 19 år gammel, og jeg er kvindelig lastbilschauffør, og det kan jeg sagtens. Det er min Volvo F5'er fra 2022. I min krop, der sitrer det helt, hver gang jeg drejer nøglen og tænder lastbilen. Det er så fed en følelse at høre motoren brøle. Vi er 45 chauffører i alt, og jeg er den eneste kvinde. Jeg har faktisk aldrig modtaget en ansøgning på en kvindelig lærling, så det her det er jo første gang. Da jeg var barn, så var det eneste jeg ville være, det var lastbilschauffør, fordi min far han kørte lastbil, det skulle jeg også bare. Nu kører vi over, og så tager vi en trailer, kobler på og spænder efter. Jeg kan huske i 8. klasse, der skulle vi vælge nogle brobygningssteder, hvor vi kunne komme ud til de forskellige gymnasier, HHX og HTX og hvad ellers de hedder. Kæft, det var skævt. Og så lige så stille ned i bunden, så kunne man vælge erhvervsuddannelse som en stor helhed. Og det var den eneste, jeg trykkede på. Og så fik jeg næsten skæld ud, fordi jeg ikke havde valgt nogen gymnasiale uddannelser. Lærerne i folkeskolen, de kiggede nærmest ned på mig, fordi jeg ikke ville på et gymnasie. Men derhjemme, så blev jeg set op på, fordi jeg gjorde det, jeg selv ville. Folk, der siger, at kvinder ikke kan køre lastbil, de ved ikke, hvad de snakker om. Altså. De må have tabt sutten, altså. De ved ikke, hvad kvinder kan. Jeg kunne ikke leve uden det. Og det over på den anden side. I folkeskolen, der tror jeg næsten altid, at de vælger, eller sådan foretrækker, at hvis man har et hoved, som er over middel, så skal man nærmest tage en gymnasial uddannelse, også selvom det ikke er det, man vil. Og også som ikke vil det, det passer bare igen i deres system. Sådan skal det bare ikke være. Man skal lave det, man vil, ikke det, man skal. Politikerne de burde lave skolereformen om, så den ikke er bygget op omkring at blive til en gymnasial uddannelse. De burde langt lidt mere ud efter, at kvinder lige så vel kan køre lastbiler, kan være murer og tømrer og hvad ellers kvinder godt kan være og måske vil være.